hvad der foregår heroppe, men noget må der foregå. Ja. Det er absurd, så det er der. Ja. Så nu har vi kørt tiden en kvart i 10 i morges. Ja. Med undtagelse af to breaks. Ja. Det er dejligt. Ja, det er godt, vi godt lide at køre. Så kommer min tid. Ja. Og det er godt, vi godt lide samme musik. Hver dag hele tiden det samme for evigt. Samme playliste, stort set. Samme kunstner på alle ture, vi har været på. Ja. Playlisten kun udvidet med nye numre. Ja. Det er fedt. Ja. We love John. Tror du ikke, at vi bliver glade ved sådan en liste? Jeg tror, du bare er oppe og er ligeglad. Bare er oppe og er ligeglad. Yeah.